varm mad. Vi sætter os til at spise, og kartoflen er lidt varm. Så jeg lægger kun en lille smule på min gaffel, og jeg blæser. Puff puff, til det er sejt. Bare fedt. Så ind i munden. Hjælp, klik, noise. Og der er min bror, han gør det samme. Puff puff, til det er sejt. Bare fedt. Ind i munden. Hjælp, klik, noise. Der er min mor, hun gør det samme. Pust puff, til det er cool. Bare fedt. Ind i munden. Hjælp, klik, noise. Men min far, hvad laver han? Han propper en stor klump kartoffel i munden, og så gør det virkelig det. Hans øjne springer ud. Han slår med hænderne. Han blæser, han puster, han råber, han vipper hovedet op og ned. Han spytter kartoffelstykker ud over sin tallerken, og han vender sig mod os og siger: Pas på, alle sammen. Kartoflen er virkelig varm.